Velkommen alle sammen. KNR's valgbus er nået til Narsaq. Vi er i idrætshallen, og i dag er der kun 23 dage, til vi skal til stemmeurnerne i forbindelse med valget til Inatsisartut den 28. november. Vi kan lige inden vi starter fortælle, at kort før, at det grønlandske vælgermøde begyndte her i aften, der var nej til uran. Tilhængerne, de lavede en demonstration her uden for hallen. De begyndte over i GME's, Greenland Mineral and Energies hal, og derfra gik de så herover til Godthåbhallen og deltog Narsaq-hallen, og deltog i vælgermødet. Men vi sender frem til 22.45, så der er mulighed for de fremmødte her i hallen til også at stille spørgsmål til kandidaterne, som jeg også siger velkommen til. Jeg skal lige fortælle, at vælgermødet her er radiotransmitteret med kamera på. Derfor skal jeg bede jer kandidater om at fortælle os jeres navn og partitilhørsforhold, når I siger noget af hensyn til vores radiolyttere og så sandelig også for vælgernes skyld. Og til vælgerne, netop til vælgerne skal jeg fortælle, at vi har et mikrofonstativ stående herover, og det skal I bruge, når I stiller spørgsmål til kandidaterne lidt senere her i aften. Vi holder en lille pause på 5-10 minutter, om ikke så længe, hvor vi så modtager spørgsmål. Men først og fremmest så skal partierne præsentere sig selv, og det får de 1 minut til. Og vi har foretaget en lodtrækning, og den siger, at vi begynder med Demokraterne. Værsgo, jeres minut, det begynder nu. Tak. Jeg hedder Michael Rosing, jeg er fra Demokraterne. Frihed forpligter, siger vi. Og så vil nogen måske sige, hvad for en frihed? Vi jo startede som koloni, så blev vi et amt, så fik vi hjemmestyre, og så fik vi selvstyre. Og vi diskuterer meget tit og meget heftigt, hvor meget frihed vi egentlig har. Men der skal vi huske på, at i omverdens øjne, der er vi næsten et land selv. I omverdens øjne, så er det land Grønland, de agerer med. Når vi skal agere med den ydre verden, så kræver det, at vi har stabile rammer. Det kræver, at man kan lave aftaler med os, der bliver overholdt, og det kræver, at rammevilkårene ikke bliver ændret hver eneste gang, vi får et nyt naalakkersuisut. Derfor går Demokraterne ind for langsigtet politik, og derfor går Demokraterne ind for brede forlig, sådan at vi har stabilitet fremover. Tak. Tak, det var lige under 1 minut. Vi går over til Siumut. Værsgo, jeres minut, det begynder nu. Her uden for døren lige før, der mødte jeg en mand. Han sagde til mig, Julie, jeg er også socialdemokrat og Siumutter. Det er fordi, jeg går ind for, at vi skaber arbejde for alle. Vi er arbejderpartier. Vi går ind for at tage et ansvar for vores fælles fremtid. Vi vil genskabe tilliden og respekten over for befolkningen og over for hinanden. Vi ønsker brede beslutninger om de svære valg, vi står overfor. Og vi må samle på tværs og skabe en bæredygtig udvikling med sammenhængskraft i hele landet. Vi skal i solidaritet løfte i flok. Alle har en rettighed til at tage en uddannelse. Alle har en pligt til at tage en uddannelse. Alle har en ret til at tage et arbejde, men alle har også en pligt til at arbejde. Det er det, der gør mig til glødende socialdemokrat og til Siumutter. Vi ønsker en reformpolitik, hvor vi tør at investere ud i fremtiden, hvor vi satser på at beholde de penge, vi har her i landet, og investere det i vores unge. Ja, tak til Siumut, og så er det Inuit Ataqatigiit. Værsgo, jeres minut, det begynder nu. Mange tak. Det er rigtig dejligt at blive budt godt velkommen her i Narsaq. Det er jeg sikker på, at alle partierne føler. Det er godt at være tilbage i Narsaq og i Sydgrønland, og der er jo mange store emner, som vi drøfter her. Fra Inuit Ataqatigiit vil vi sige klart, at nu er det tid til forandring. Vi bliver nødt til at sætte os sammen og finde de gode løsninger for at løfte det her samfund. Det skal vi gøre i solidaritet. Det er solidariteten, som skaber det stærke samfund. Det er tid til god regeringsførelse. Det er tid til, at vi kan lytte til hinanden, også til dem, der sidder over for os, og som vi ikke er uenige med.
Det har vi ikke set i den seneste regeringsperiode. Det er tid til, at vi skaber de stabile og gode løsninger, og det når vi kun ved at samarbejde. Så fra Inuit Ataqatigiit vil vi sige meget klart, det er tid til samarbejde, til forandring, til åbenhed og til inddragelse. Godt valg. Ja tak, det var minuttet. Og vi går straks videre til Atassut. Jeres minut begynder nu. Værsgo. Tak. Vi siger også velkommen til lytterne og vælgerne fra Atassut. Atassut værner om velfærden. Vi vil ikke forringe velfærden. Vi vil tværtimod forøge velfærden i Grønland. De forudsætter, at vi alle sammen støtter arbejdspladser. Arbejdspladser, der skaber vækst. Arbejdspladser, der giver skattekroner til landskassen. Derfor støtter vi råstofudviklingen. Derfor støtter vi turismen. Vi vil udvide turismetiltag i Sydgrønland specielt, hvor der er meget lille kommuner. Vi vil skabe mere værdi inden for produktionen, hvor vi skal have vores fiskeprodukter solgt til mere værdi. Tak. 10 minutter gået. Og det er Bettina. Til sidst, værsgo, jeres minut begynder nu. Tak skal du have. Jeg hedder Per Rosen Petersen, og jeg præsenterer Bettina Lark. Kejserens nye klæder, det er vel en meget, meget god betegnelse, som vi efterhånden alle kender til. Det kan være en metafor for mange ting. Det kan også være et metafor for, hvordan vi har det her i vores samfund i Grønland. Vi har et styresystem, som om vi styrer efter den her velfærdsmodel, nordiske velfærdsmodel, hvor vi har en stor middelklasse. Hvis det er sådan, vi kigger på realiteten, så har vi faktisk sådan, at billedet ligger på den her måde, hvor vi har et enormt stort underklasse eller med lav indkomst. Det er det billede, vi skal have vendt, sådan så vi i løbet af et par årtier har det rigtige billede og kører efter den her model. Det er tid til reformer, og det har vi brug for, og det skal vi gøre sammen med de andre partier, og vi er klar til at kæmpe for at nå det mål. Tak. Ja tak, det var netop minuttet. Vi var nede i forsamlingshuset i Narsaq i aftes, hvor partierne holdt deres eget arrangerede vælgermøde. Det var sjovt, og det var rigtig berigende, men det sprang i øjnene eller i ørerne, at spørgsmålet om udvinding af uranholdigt materiale fra for eksempel Kvanefjellet lige herude, ikke blev berørt af partierne selv, men først blev taget op af jer, da vælgerne kom op for at stille spørgsmål til jer. Det var ligesom om I gik som katten om den varme grød. Er det fordi, at I ikke tror på, at man kan bruge, eller at der kommer gang i noget uranholdigt aktiviteter her, at I sådan går udenom uranspørgsmålet? Jeg ved ikke, hvem der vil være den første. Julia Rademacher fra Siumut. Vi ønsker ikke at gå uden om spørgsmålet omkring uran. Vi ønsker derimod at tage en snak, både en snak med befolkningen. Vi ønsker mere åbenhed omkring de her ting, og vi ønsker bestemt også oplysning. Jeg har ikke været i Narsaq i 6 år. Jeg var her for 6 år siden, dengang man lige havde givet og startet tilladelsen til GME. Det er sådan, at minen her i Narsaq, den vil kræve, at man omlægger rigtig meget. Men det vil også skabe en masse arbejdspladser. De arbejdspladser, de vil kunne sætte gang i byen her. Og jeg kan godt forstå, at der er stor bekymring blandt mange borgere, både her i byen og også resten af landet, i forhold til uran. Men det, som er fakta, det er, at man som pilot får større stråling, end man vil gøre ved den stråling, der er ved uran her. Det er kun yellowcake fra uran,
Altså en meget lav lødighed af uran, der vil blive udvundet her, og kun som et biprodukt. Det, der er meget vigtigt for os at slå fast, det er, at den mine, der er her, det er en mine, hvor man ønsker at udvinde først og fremmest sjældne jordarter, og derefter uran som biprodukt. Hvis vi som land skal sikre indtægter for vores børn og unge og for vores fremtid, så bliver vi nødt til at ture og træffe nogle svære beslutninger. Vi siger nej til, at vi skal udvinde uran, hvis det har sundhedsmæssige, miljømæssige og andre uforsvarlige omkostninger. Det vil det ikke have i det her tilfælde, og derfor så siger vi ja, men vi gør det meget gerne i en stærk dialog, både med befolkningen her lokalt og også nationalt. Vi mener, vi skal investere råstofferne, vi har i undergrunden, både her og andre steder, og investere de penge, vi får ud af det, i vores allervigtigste råstof, nemlig vores børn og vores unge. Modstanderne er lige så sikre i deres sag, som du er i din. De siger, at det er ikke helt så sundt. Det er ikke helt... det kan ikke være rigtigt, at vi skal lave sådan en mine heroppe. Jeg lytter til, hvad modstanderne af uranminen her, de siger. Jeg lytter til, at man frygter meget. For eksempel er der den her kvindegruppe, som også har sagt, jamen den sø, der er, vil den kunne holde på vandet ved fønvinden? Vil den kunne holde på vandet ved orkaner? Den sø, der vil blive anlagt, hvor man dumper affaldet og råstoffer ned i, den vil blive isoleret med 2 kæmpe store cementvægge. Disse vægge vil altså holde på vandet, og vi taler om vægge på 6 meter. Og vi taler om en sø, som i forvejen er nede i et fjeld. På fjeldet, der ønsker man at isolere med ler og cement. På den måde, så kan man indkapsle de råstoffer, som i forvejen har ligget i et andet fjeld, nede i det her sted. Og i sidste ende, så indkapsler man altså de råstoffer, der ligger. Men det, man tager ud af fjeldet, og først og fremmest ønsker at bruge, det er de sjældne jordarter, som kan bruges i højteknologier, som kan være med til at fremme, at vi også får mere grønne teknologier, og at de næste generationer kan udvikle sig, og dermed også få alle vores iPhones og computere, som vi gerne vil have. Ja. Eller hvad der nu bliver opfundet fremadrettet. Ja. Tak skal du have. Nivi Olsen, Demokraterne. Vi er meget glade for, at vi... først og fremmest vil jeg lige sige, at i går, der blev vi ikke inviteret, så vi har ikke deltaget i den der debat, som har været meget spændende i går, men nu er vi her. Jeg er meget glad for den emne, der er tale om lige nu her, men jeg vil også sige, at beslutningen er taget i Inatsisartut, nul-tolerancen er fjernet. Og det vil sige, at vi bliver nødt til at holde, for at tiltrække investorer udefra, der bliver vi nødt til at vise stabilitet i regeringen. Fordi hvis vi ikke udviser en stabilitet i regeringen, så vil investorerne være mindre interesserede selv om i alle undergrund i råstof. Men dertil vil jeg lige sige, at vi er alle sammen interesserede i at skabe arbejdskraft, eller arbejdspladser og arbejdskraft. Og jeg vil sige, at IA Sara er også meget enig i, at hun gerne vil, eller IA vil skabe arbejdspladser. Dertil kan jeg ikke forstå, fordi GME sagde, at der vil være 700 arbejdspladser, og dertil 310 arbejdspladser for grønlændere. Og jeg kan slet ikke finde rundt i den politik, at man siger, at man siger nej til de masse arbejdspladser, når landets kasse er på dødenskab om få år. Ja, tak skal du have. Vi skal over til Jakob Abelsen af DASUT. Værsgo. Jeg synes, det er ærgerligt, at vi her i debatten omkring fjernelse af uran hele tiden vender blikket mod Narsaq.
Vi rammer også skislavat eksempelvis. Og for os, der er fjernelse af nul-tolerancen, det er ikke et ja til uran her i morgen. Overhovedet ikke. Der er mange forhindringer, der skal i vejen, før det overhovedet går hen og bliver muligt at få igangsat uranminen. Så ja, tak skal du have. Vi skal over til Sara Olsvig i Inuit Ataqatigiit. Det er utrolig mange interessante udsagn, der kommer her, som jeg er nødt til at kommentere på. Først så siger Siumut i deres indledning, at de vil have mere åbenhed og oplysning. Det kunne jo have været rart, hvis de havde haft den samme holdning, inden urans nul-tolerancen blev ophævet. Der var der netop ikke åbenhed og ingen oplysning, før man tog beslutningen. Jeg synes også, det er interessant, at der nu fra de to tidligere, eller nuværende, det ene nuværende regeringsparti og det andet tidligere regeringsparti, peges op på Qujannersuit i den her snak. Fordi i forbindelse med, at nul-tolerancen blev ophævet, der blev man ved med at sige, at det her det ikke handlede om Qujannersuit. Hvad handler det så om? Og når man står uden for hallen her og laver en moddemonstration mod den demonstration, der var imod uran, og råber jobs, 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 hvad er det så for nogle jobs, man taler om? Vi ved alle sammen, at en stor åben uranmine lige ved siden af en by, den kommer selvfølgelig til at forurene. En stor åben uranmine lige omkring landbrug og dyrehold, det kommer selvfølgelig til at forurene og have en påvirkning. Så er det de jobs, de taler om? Hvorfor sagde de det så bare ikke tydeligt, da nul-tolerancen blev ophævet, at det handlede om Qujannersuit? Det synes jeg er meget underligt. Og så vil jeg sige omkring stabilitet i beslutningsprocesser. Ustabiliteten blev indført, da man lod være med at lytte til sin modpart, og man lod være med at lytte til befolkningen, og tog en beslutning med 1 mandats flertal. Det var der ustabiliteten kom ind. Hvis man havde haft en god regeringsførelse, og havde sikret sig, at man satte sig ned og fandt et kompromis, eller lyttede til befolkningen, så havde vi haft noget mere stabilitet i dag. Og det er også det, investorerne har lagt mærke til. En sidste ting, jeg vil sige. Nu skal vi altså tale om den her ting, uran, på baggrund af sandheder. Ikke flere usandheder. Der er blevet sagt mange, mange gange fra Siumut og fra andre partier, at vi ikke vil kunne udvinde nogen som helst mineraler, hvis ikke vi ophævede nul-tolerancen. Det er ikke rigtigt. Vi kan sagtens udvinde alle mulige mineraler, selvom vi havde en nul-tolerance. Så lad os få de rigtige ord, ingen usandheder, og gang i den her debat på en måde, så vi finder ud af at mødes om det her meget store og svære spørgsmål. Ikke mere splittelse i landet om det her spørgsmål. Ja, ikke flere løgne. Billo, Per Rosen Petersen. Ja, Per Rosen Petersen fra Partinala. Ja, jeg startede med at fortælle om kejserens nye klæder. Ja, den er skrevet af H.C. Andersen. Han var en god historiefortæller. Og nu har vi også lige hørt en lang og spændende historie fra Siumuts side af, om hvordan, hvor ufarligt biprodukt er. Vi har også hørt den tidligere former for Siumut holde en tale i Reykjavik sidste år, hvor hun opreklamerede, at vi var ved at blive en stor urannation. Så der er lidt usammenhæng i det udtalelse, der kom her. Sådan nogle ting skaber utryghed. Uran, uanset om det er biprodukt eller hovedprodukt, altså farligheden bliver ikke formindsket af, at det bliver et biprodukt. Overhovedet ikke. Tak skal du have. Michael Rosing, Demokraterne. Ja, tak. Vi har 3 forskellige diskussioner her. Den ene, den drejer sig om ophævelsen af nul-tolerancen. Den anden, den drejer sig om Kvanefjeldet, og den tredje, den drejer sig om uran generelt. Og vi blander hele tiden tingene sammen. Husk lige på, hvordan det foregår ved en folkeafstemning. Den sidste folkeafstemning, vi havde, det var om selvstyreaftalen. Der havde vi en folkeafstemning 25. november 2008, min 40-års fødselsdag. Der sagde 75% af landets befolkning ja til den aftale. Nogle dage senere, jeg tror nok det var 3 dage senere, der skulle Inatsisartut stemme om, hvorvidt vi skulle ophæve nul-tolerancen eller ej. Det vil sige, det er faktisk Inatsisartut, der har mandatet til at lave den ophævelse. Det, man har gjort i det her tilfælde, det er det omvendte. Fordi Inatsisartut har talt. Så kan vi gå ud og lave folkeafstemninger og vejledende folkeafstemninger bagefter. Vi fra Demokraterne, vi stemte faktisk imod dengang.
fordi at vi synes, at den demokratiske proces var forkert. Vi synes, at folket skulle have været hørt. Men vi respekterer også, at der var et flertal dengang, som ville noget andet. Nu er beslutningen truffet, og vi var faktisk enige i den beslutning. Det var en demokratisk proces, vi synes, der var problematisk. Så har vi hele spørgsmålet om Kuannersuit. Og der flyver en masse forskellige fakta frem og tilbage, men sandheden er, at jeg har ikke set den endelige rapport på miljøvurderingerne. Så jeg synes, det er lidt tidligt at sidde og tage beslutninger, uden at have alle fakta på bordet. Ja, så er der diskussionen om uran, hvis vi skal have den også. Hvis du kan gøre det kort. Det er faktisk lidt svært. Skal vi vende tilbage til den senere? Ja, det synes jeg. Tak. Vi skal over til Bitte Høgh fra Siumut. Bitte Høgh, Siumut Sinnarlugu. At vi snakker om Kuannersuit hænger sammen med, at det er der, hvor der er størst koncentration af uran. Der er ingen tvivl om. Og derfor snakker vi om Kuannersuit. Og hvis man siger nej til uranudvinding eller andre råstoffer som med uran som biprodukt, siger man også nej til sundhedsvæsenets redskaber. Når man bliver scannet, så får man væske ind i kroppen, sådan at scanningen kan lyse bedre, så man kan se inde i kroppen, hvad der er galt med os på menneskelige sprog. Ikke? Er det så noget, man siger nej til? Fordi det kommer fra udlandet, alt det her produkter. Og hvis vi siger nej til det, er vi ikke med til at fremme sundhedsvæsenets arbejde fremad for vores egen sundhed. Og det der med, at man er bange for sundhedsskadelige og miljøundersøgelser. GME bliver pådraget meget, meget strenge regler og love, de skal følge med hensyn til miljøet. Og hver en medarbejder bliver der påsat en dosimetri, jeg ved ikke om jeg udtaler det rigtigt, til at måle strålingerne. Og hvis det pludselig viser sig, at der er højere strålinger på hvert menneske, så siger man, hov, nu stopper vi lige lidt her. Hvorfor er der stigning der? Og så stopper det hele, indtil man beviser, hvor strålingerne kommer fra. Det bliver den helt nøje, fuldt med i. Det lover GME, og det står i loven, at det skal gøre. Med hensyn til miljøundersøgelser, GME, vi har besøgt GME i dag. Jeg ved ikke, om I har besøgt GME og snakket med dem. Det vil jeg også gerne vide. Det står i miljøundersøgelsernes fase nummer 5. Der er 6 faser. Og hvis der er valg, og vi skal til at vælge, om nul-tolerancen skal ophæves, så er vi virkelig på den. Hvad sagde de? Så går vi ikke ind, simpelthen ikke i fase nummer 6, fordi der er vi virkelig på den, fordi så mister vi investorerne. Det sagde de. Okay. Jakob Abelsen, er det sødt? Jeg synes, det er vigtigt her, at IA og Siumut for den sags skyld, at vi ikke gør os til eksperter her. Jeg synes, at det må vi lade de kloge folk om at gøre, når vi kommer så langt. Men når jeg så lige vil komme videre i forhold til fjernelse af nul-tolerancen, så er det, vi koncentrerer os om. Vi siger ikke ja til uran, vi siger ja til rent miljø og vi siger ja til forhold, vi siger ja til udvikling af turisme, vi siger ja til udvikling af fiskeriet. Jeg synes også, det er ærgerligt, at IA hele tiden går hen og siger enten eller, når det kan gå hen og blive både og vil at mærke med naturen i bibehold. Når jeg så lige skal komme videre, så er det jo faktisk din egen partimedlem, Ove Karl Bertelsen. Han sagde så sent som, hvornår var det, i 2012, at Grønland var ved at være klar til uranminer. Og når det kommer til stykket, så er det jo også på det baggrund, at GME har fået igangsat de store investeringer. De går ikke hen og investerer mellem 250 til 500 millioner, bare ud fra en, hvad skal vi sige, det gør det jo uden nogen løfte eller mulighed for at kunne igangsætte det inden for en vis årrække.
Ja, tak skal du have. Det er Nivi Olsen fra Demokraterne. Hvis udvindingen går i gang, så er der faktisk, det kan gå i gang om 2 år, hvis politisk arbejde kunne gøres effektivt. Og det går vi meget ind for. Vi skal ikke vente på, at politikerne arbejder for langsomt eller ej. En FN-klimapanel i forgårs, der var det på nyhederne, at CO2-udledning over hele kloden er stigende, og det er meget kritisk for menneskeheden. Men der er få løsninger, som vi kan være med til herfra også. Fordi den stof som uran er en af de få løsninger, der kan mindske CO2-udslip i hele verden. Det vil sige, at vi kan faktisk beskytte vores land, og ikke kun vores land, men også hele kloden, hvis vi kan være med til at bidrage med vores råstoffer. Hvorfor gør vi ikke det? Ja, tak. Vi skal over til Gerhard Petersen fra Adasut. Rønner, Gerhard Petersen, Adasut. Vi er faktisk ikke alene her i Grønland. Der er faktisk ved at starte med sjældne jordarter, hvor der er uran er med. Der er 20-25 lande rundt omkring i verden, der allerede driver den virksomhed. Og de har nogle regler, hvor de er meget stramme. Vi har faktisk besøgt en del af dem. Canada, Australien, hvor vi har også snakket med de folk, der arbejder der. Hvor det bliver målt hver eneste dag, om de har fået noget stråling. Og hvor de svarer spørgsmål, hvor det kan være farligt. De siger, hvis man overholder de forskrifter, der er gældende under FN, så er det ligesom alt andet arbejde. Hvorfor skal vi opfinde den dybe tallerken i Grønland? Når det kan, hvorfor kan vi ikke det? Og så tjene penge på det ovenkøbet. Tak. Tak. Sara Olsvig, Greenland Minerals and Energy er blevet en del af det her lille samfund her i Narsaq. Vi har set en hal, og vi har set flot hus, kontorbygning og reklamer her i Narsaq-hallen for GME. Det er ligesom blevet lidt en del af det. Bliver det ikke meget svært for jer at sige, jamen I kan ikke fortsætte, når de er så stor en del af byen åbenbart i dag? Det er rigtigt, at GME de virker, som om de er meget aktive. De holder sig heller ikke tilbage fra at støtte organisationer og foreninger med penge, og det må de jo selv om, men de har jo selvfølgelig nogle interesser, det siger sig selv, når de for eksempel går ud og støtter forskellige foreninger med penge. Og de er meget synlige her, det er rigtigt. De er jo et stort selskab, som bruger mange penge på forundersøgelser, men det, der er det grundlæggende her, det er, de har aldrig nogensinde fået nogen lovninger på, at de kunne starte en mine. Aldrig nogensinde. Det har de vidst alle årene. Så det synes jeg er meget vigtigt at holde fast i. I forhold til det, vi så vil forlade til vores efterkommere, hvis man laver en uranmine her, og der bliver talt om cement i en sø, søen er der jo i forvejen, så skal man jo så måske også undersøge, hvor lang tid cement holder, i forhold til hvad halveringstiden er på radioaktive stoffer, og de stoffer, der vil være i den sø, efter man lægger de tailings der. Jeg var med, da forholderne holdt årsmøde i år, her i Narsaq. Der blev taget en meget stor beslutning blandt forholderne, for eksempel om, at man ikke ville tillade tailings, altså rester fra uranudvinding. Det er ikke kun selve brydningen, det er også det, vi efterlader til vores efterkommere, som kommer til at blive en stor byrde, en stor miljømæssig byrde, en stor administrativ byrde, en stor praktisk byrde, som rigtig mange børn og unge og voksne, som lever i vores land, skal have i mange år fremover at tage sig af. Det er også en meget dyr ting, så jeg stiller faktisk spørgsmålstegn ved, om det overhovedet kan betale sig. Fra Inuit Ataqatigiit ønsker vi at udvikle Grønland. Vi ønsker
at lave råstofaktiviteter, have flere råstofaktiviteter. Og vi ved, at det er muligt, også selvom man har en nul-tolerance over for uran. Vi kan godt udvikle råstofområdet uden uran. Derimod kan vi bedre udvikle landbruget og dyreholdet og selvforsyningen her i Sydgrønland og udvikle det i andre steder i Grønland også, hvis vi sikrer os, at der ikke er nogen tvivl om det erhverv. At der ikke er nogen tvivl om, at det ikke bliver forurenet. Man skaber en meget, meget stor tvivl om de andre erhverv, også fiskeriet, ved at man vil åbne en meget, meget stor mine her. Det er ikke bare en lille mine, det er en meget, meget stor, og det er en åben mine, som har mange forskellige miljømæssige aspekter, ikke kun selve uranen, også alle mulige andre stoffer. Siumut, der skal nærmest en helt lille by op at stå, hvis uranudvinding skal blive en realitet, og især hvis man skal sælge uranen. Der er en hel masse og store opgaver rent administrativt, der skal i gang. Er der råd til det? Fordi der skal jo jurister, der skal sættes en hel masse ting i gang, når landets økonomi er, som den er i dag. Vi har ikke råd til at lade være. Det er svaret på det spørgsmål meget kort. Til Sara Olsvig, der har jeg et budskab, som er meget klart. Det er en meget gammel metode at prøve at styre en befolkning ved at udgyde frygt. Det er en ældgammel metode, og vi kender den alt for godt i mange samfund. Jeg er fuldstændig enig med dig i, at vi skal sikre samfundsmæssige, sundhedsmæssige og miljømæssige krav. Derfor går vi også ind for, at der skal være en øvre grænse for udvinding af radioaktive materialer. Hvorfor er det ikke det, vi taler om i stedet for? Fordi det er sådan, at i det her lokale projekt, der går det ikke ud over fiskeriet. Det går ikke ud over turismen. Tværtimod, så vil der komme investeringer i infrastruktur inde i Narsarsuaq. Der vil komme investeringer i infrastruktur her. Det vil skabe arbejdspladser og dermed være med til at sætte mere gang i Sydgrønland. Og hvis der er noget, vi har brug for i Sydgrønland og i Grønland, så er det arbejdspladser. Der er 2 mennesker, der skal flytte på grund af den her mine. Kun 2 mennesker. Jeg har besøgt det forholdssted, hvor man skal flyttes, hvis det er. Hvornår kommer de her arbejdspladser? Altså som sagt, så er der en helt bureaukratisk kæmpe afdeling, der skal i gang først. De her arbejdspladser, der tales om, hvornår er det egentlig, de kommer? Nivi Olsen, Demokraterne. Vi har talt med virksomheden, og de siger, hvis vi kan gøre hurtigt arbejde, politisk arbejde og gøre det klar, så er det klar om 2 år. Og i startfasen i 2 år, der har de brug for 1000 medarbejdere. Og efter det, efterfølgende, der har de fast brug for 700 arbejdspladser, og så ud af det 310 til grønlandske arbejde, det vil sige ufaglærte, som grønlændere kan være med til at løfte. Og derudover, der har de brug for ingeniører og veluddannede folk, og dem kan vi sagtens tage, hvis vi overhovedet har de uddannede folk. Virksomhederne, lige til Sara, virksomhederne er ikke interesseret i, hvor mange af Inatsisartut, der har været for og imod. De er interesseret i, om vi ændrer love, der er vedtaget hver valg. Sara efterspørger også sandheder. Jeg har hørt skræmmehistorier, som IA'er har fortalt befolkningen. Og de skræmmehistorier er blandt andet, at arme og ben, der falder af, hvis man tager uran op af jorden. Og det synes jeg, det er skræmmende. Og det, at man efterspørger sandheder, kan jeg slet ikke se, hvorfor det kommer derfra, fordi informationerne er blandt andet udvist fra en aktivist for uran. Og det er slet ikke aktivister, vi har brug for her. Vi har brug for videnskabelige beviser, der kan bruges. Tak. Vi skal have Atassut, det er Gerhard Petersen. Tak, Gerhard Petersen, Atassut.
Der er faktisk miljøskole, eller råstofskole i Sisimiut. Der har vi uddannet 350 deroppe efterhånden. Og dem skal vi selvfølgelig også skaffe arbejde til det. Og en af måderne, det er for arbejdet, lave det arbejde færdigt, så man kan starte. Der er nogle firmaer, der gerne vil starte, og det skal det have lov til. Forudsat selvfølgelig, at det miljømæssige er, og at det ikke går ud over vores sundhed. Vi havde der var en ung pige oppe i går i forsamlingshuset for at fortælle, at hun har været igennem en uddannelse på 2 år inden for råstofområdet, men hun kunne ikke finde en praktikplads. Der var ingen miner, så hun måtte tage en praktikplads hos en entreprenør. Er det så ikke en spildt uddannelse? Nej, det skal det ikke være. Vi har pligt til at skaffe de arbejdspladser i Grønland. Vi har i mange, mange år råbt efter, at vi vil starte min virksomhed i Grønland. Og derfor har vi fjernet nul-tolerancen, så vi kan komme i gang i mange, eller en del af miner. Og ydergrænser, der vil jeg sige, der findes ydergrænser i EU, USA og Canada, og som er inden for det rammer, hvor befolkningen ikke bliver syg af det. Så her igen, der behøver vi ikke at finde den dybe tallerken. Tak. Ja, tak skal du have. Vi skal over til Siumut Jens Erik Kirkegaard. Mange tak. Mit navn er Jens Erik Kirkegaard. Jeg kommer fra Siumut. Vi politikere, vi sørger for rammerne. Vi sørger for rammevilkårene og lovgivningen. Vi er ikke eksperter på specielle fagområder. Jeg hører nogle gange, nogle politikere gør sig til eksperter på råstofområdet. Vi er ikke eksperter. Vi sørger for rammerne. Vi har eksperter, som arbejder med det her område. Vi skal huske på, sidste år, da nul-tolerancen blev ophævet, det var ikke et ja til Kuannersuit. Det var ikke et ja til en bestemt mine. Men det var en politisk beslutning, så vi kan danne os et grundigt grundlag, når den dag, der kommer en ansøgning. Vi skal huske på, en mines livscyklus er meget, meget lang, og vi skal regne med, der bliver nævnt, der er omkring 90 efterforskningslicenser, og vi har masser af muligheder. Men realiteterne er, vi skal regne med, kun nogle ganske få tal af de licenser bliver til en aktiv mine. De fleste efterforskning vil vise, at det aldrig bliver til noget. Sådan er minebranchen, sådan er råstofbranchen. Vi har ikke alverdens muligheder, som der er mange, der siger. Vi besøgte Australien her i vinters. Der fik vi også at vide, det er kun et fortal af dem, der bliver til en rigtig mine. Fordi efterforskning viser, at det kan ikke betale sig. Vi har også nogle politikere, som har været i Canada. I Canada, der har de også fiskeri, der har de også turisme, men de udvinder også mineraler og uran. De udvinder også alle mulige andre mineraler, men det kan sagtens gøres miljømæssigt forsvarligt. Det har vi set i andre lande, men vi har heller ikke modtaget en ansøgning fra Kuannersuit-projektet. Lad os vente med at tage en beslutning, til vi har set en ansøgning og vurderet, om det kan lade sig gøre miljømæssigt forsvarligt. Også på lang sigt, også for vores efterkommere. Vi skal ikke sidde her og lege eksperter, uden at have det grundlæggende materiale. Det er Erika Nielsen, både fra Inuit Ataqatigiit. Der hedder Erika Nielsen på at stille op for Inuit Ataqatigiit. Selvfølgelig har vi grund til at frygte. Hvorfor skal vi undervurdere folk, der har lidt administreret? De har grund til at frygte. Hvorfor demokraterne siger, at FN har sagt med hensyn til en klimaforandring? Jamen, vi har jo også kartofler og landbrug her. Hvorfor udnytter vi ikke, når det handler om klimaforandring? Det uforener ikke, og med hensyn til Kuannersuit, det er ved Narsaq, og vi stiller spørgsmål, hvad nu hvis det virkelig uforener? Skal befolkningen så flytte herfra? Og jeg har også hørt, at uranpriser det er meget dalende, og jeg tror ikke, med hensyn til arbejdspladser, tror jeg også, man skal have en specialiseret site til at arbejde med radioaktive.
Ja, Hvorfor tager vi ikke Gillervejt? Hvorfor skal det være Kuannersuit? Hvorfor kan vi ikke bare tage Gillervejt? Vi har jo råstoffer, og vi har sagt, at vi gerne udnytte råstoffer. Hvorfor skal det absolut være Kuannersuit? Vi har bare stillet spørgsmål tilbage. Ja, tak. Vi skal over til Michael Rosing, så skal vi over til Sara Olsvig. Ja, tak. Jeg har meget svært ved at forstå den der kobling mellem Kuannersuit og nul-tolerancen. Det er to vidt forskellige ting. Der skal ikke åbnes nogen miner, hvis ikke de er miljømæssigt forsvarlige. Og det har sådan set ikke noget at gøre med, om de indeholder uran eller ej. De skal være sundhedsmæssigt forsvarlige. De skal være miljømæssigt forsvarlige. Man kan sagtens lave guldminer her rundt omkring, som udleder cyanid, og som er noget frygteligt svineri. Men der er ikke nogen, der beder om en nul-tolerance over for guld. Hele den her nul-tolerance-ting, den stammer tilbage fra de store procesbevægelser i 60'erne og 70'erne. Dengang det var noget at samle sig om, det var noget at protestere mod. Verden var ved at gå i stykker på grund af atomkraft og atomvåben, og alt det her uran og kernekraft, det er jo noget farligt noget. De havde en vis pointe. Der er 2 kernekraftværker, der er gået i stykker siden dengang. Det er Tjernobyl og det er Fukushima. De var begge to bygget i 70'erne. Det FN's klimapanel har sagt for ganske få dage siden, det er, at vi har et endnu større problem i dag. Vores klode er ved at koge over. Vi mærker de her effekter meget hårdt heroppe. Isen er ved at smelte, vandtemperaturen stiger, havene risikerer simpelthen at dø på grund af forsuring. I den situation, der kan jeg ikke se, at vi vil være bekendt og sige, ja, det problem skal løses. Det kan godt være, at vi har noget, der kan hjælpe problemet, men det må I ikke få. Det synes jeg simpelthen er uetisk. Tak skal du have. Vi skal over til Sara Olsvig endnu af Ataqatigiit. Tak. Ja, mit navn er jo blevet nævnt mange gange, så der er rigtig mange ting, jeg skal have svaret på her. I forhold til øvre grænse, så var der jo netop en øvre grænse. Den blev fjernet, uden at man lavede nogen som helst ny øvre grænse. Hvorfor ventede man så ikke med beslutningen, til man havde taget dialogen med befolkningen i Inatsisartut, om hvad det så var for en ny øvre grænse, vi skulle have? Jeg sagde i den grønlandske i dag, at døren fuldstændig åben. Det er den. Vi har ikke nogen lov i dag, som siger, at de naalakkersuisut-medlemmer, som sidder og har magten, ikke bare kan tage en beslutning. Ja, der skal høringer og så videre, men i sidste ende er det naalakkersuisut, som giver en licens. Så det er derfor, vi fra Inuit Ataqatigiit sagde, at vi skal styrke råstofloven, hvis vi skal tale om radioaktive mineraler. Det blev fuldstændig afvist. Så vil jeg sige, selvfølgelig er virksomheden interesseret i stabilitet. Og det er jo netop stabilitet, vi mangler i dag, fordi regeringsførelsen har været, som den har været. Det burde de tidligere og de nuværende naalakkersuisut sådan set have tænkt over, Atassut og Siumut. Jeg har hørt Atassut og Siumuts tidligere formand for naalakkersuisut stå og sige fra talerstolen den 30. september i år, da vi ellers havde en åbning af Inatsisartut-samlingen, at der skulle være en folkeafstemning her i Sydgrønland. Hvorfor anfægter man så nu, at en folkeafstemning skulle skabe ustabilitet? En folkeafstemning kun i Sydgrønland vil ikke skabe mere ustabilitet end en folkeafstemning i hele Grønland. Lad os nu mødes om den folkeafstemning. Vi vil gerne vide, hvad befolkningen ved om det her emne, og hvad de gerne vil have, der bliver besluttet om det her emne. Det vil vi jo alle sammen gerne vide, så vi netop kan tage en stabil beslutning på baggrund af det. Og så vil jeg sige, i forhold til Atassut, det er ikke rigtigt, at EU har en øvre grænse. Det kan vi faktisk læse i den rapport, som vi fik meget sent fra naalakkersuisut og den danske regering, lige op til ophævelse af nul-tolerancen. Det de har en grænse for, hvornår yellowcake skal under kontrol. Det er ikke en øvre grænse for udvinding af uran. Så lad os nu få læst de rapporter, vi fik meget sent op til den her afstemning, vi havde i Inatsisartut. Og lad os nu mødes om det, vi kan mødes om, og høre befolkningen. Ja, det er ikke underligt, vi snakker meget uran, når vi nu er i Narsaq. Men jeg har en liste her, og jeg stopper med at skrive jeres navne ned fra nu af, fordi så tager vi den her liste ned, og så går vi over til spørgsmål fra salen. Nu var det ikke så længe før, vi skal slutte nemlig. Vi skal over til Jens Erik Kirkegaard, Siumut. Mange tak. Som jeg sagde lige før, det er ikke politikerne, som bestemmer, hvilke projekter der skal sende en ansøgning om udvinding af mineraler. Det er selskaberne, når deres efterforskning er fuldendt, så sender de en ansøgning
Der blev spurgt om, hvorfor ikke Gislavat. Igen, det er ikke politikerne, der bestemmer. Det er markedet, der bestemmer. Og politikerne sætter rammerne. Og vi skal sætte rammerne for det miljømæssige, om det er miljømæssigt forsvarligt, eller lovgivningen skal påpege, hvad det er, der er tilladt i forhold til at skulle igangsætte en minedrift. Jeg vil også sige, at omkring landbrug, vi ved, at et land som Danmark modtager milliarder af støttekroner fra EU, fordi landbrug har brug for støtte. I Grønland har vi også støtteordninger til vores landbrug, og det er også noget, vi er glade for, det er noget, vi skal udvikle. Men vi skal ikke sige, at det skaber arbejdspladser, som kan der er en eksportmulighed her. Det er et støttet erhverv, men vi er nødt til at have nogle andre industrier end fiskeindustri for at bevare vores velfærd, som vi kender den i dag. Det er ikke Greenpeace eller andre, der skal bestemme. Det er den grønlandske lovgivning og det grønlandske Inatsisartut, der beslutter, hvilken lovgivning og hvilken rammer vi skal udvikle vores land på. Og vi skal huske på, at det er kun et fortal af dem, vi skal regne med at blive til en aktiv mine. Ja, tak. Igen, så vil jeg spørge konkret til IA. Hvis ikke man vil have minedriften nærmest frem til på nogle af dem, der er fremskridende projekter, hvilke arbejdspladser vil man så have, udover, man har hele tiden sagt, at man vil have gang i landbruget, men udover det, hvilket eksportvarer vil man udvikle? Ja, jeg kunne godt tænke mig, at det var folk fra salen, der stillede spørgsmålene. Vi skal over til Nivi Olsen fra Demokraterne. Lad os spørge folk i Narsaq, hvad vil I? Jeg kan høre til demonstration, at I efterspørger i alle grad arbejdspladser. Udviklingen har været i Narsaq, at der bliver færre og færre befolkning. Det vil sige, unge mennesker rejser, og der bliver og ældre, det bliver her. Det råber alle sammen om arbejdspladser. GME har fortalt, at de 100 mennesker, der skal arbejde i minen, skal have noget at spise hver dag. Foravlerne vil de bruge 100%, og det vil de betale en rigtig god pris for. Samtidig så vil de også have grøntsager og kartofler og æg. Vi skal ikke på selvforsyning lige om lidt. Nej, det er ikke det handler om. Det er at skabe arbejdspladser. Det vil sige, at Narsaqmiut alene kan ikke engang forsørge de 100 eller 1000 mænd, der arbejder. Så prøv lige at udvide horisonten og sige, hvad er det, de skaber? Hvad er det, vi siger nej til? Tak. Ja, tak. Vi skal over til Ole Thorleifsen fra Partinalera. Ja, tak. Nu har jeg siddet hele aften og har ikke sagt noget som helst på grønlandsk, og nu skal jeg til at sige noget. Så jeg skal lige have min stemme frem. Jeg er godt rundtårset over alt det alt det taleri, vi har hørt her i aften om uran og alt andet. Folk, da vi stod uden for hallen, der mødte vi folk, der var imod, og der mødte vi folk, der var der godt vil have, der råbte om arbejdspladser. Der sidder mange arbejdspladser her i Narsaq. Og så sidder vi og tykker efter hinanden om, at nu kan vi gøre det, og nu kan vi gøre det. Da vi begyndte at høre om, at der skal udvindes noget uran, og høre, hvem der skal arbejde. Vi begyndte at spørge, befolkningen begyndte at spørge, hvem skal arbejde der? Så sagde jeg det i første omgang, vi skal have fiskerne op. Det skal være ind på landet og arbejde. Men når vi tænker sådan lidt om, så ved vi, at nu har vi lige hørt, at en ung dame, som mangler en praktikplads. Vi har ikke nogen folk til at arbejde inde i minen endnu. Og så sidder vi og diskuterer om at udvinde uran. Det vil sige, det skal vi ikke, når vi ikke har arbejderne. Ja, vi skal til at videre. Ret hurtigt. I stedet for at udvinde uran, skal vi ikke hellere sende nogle unge mennesker til de lande, som udvinder uran, og
og komme dem i lære først. Og imens tænk på, at vi bruger over 1 milliard kroner til madvarer for at overleve i det hele taget. Mm. Det er penge, som vi bruger til madvarer, som vi taler ud af landet, dem kan vi vende om ved at sige, at vi vil begynde at handle med os selv. Vi vil begynde at dyrke noget, som vi kan handle med, som fiskefarm eller I dag spiser vi både griser og køer og hønse vi skal til at gøre det færdigt nu. Og kyllinger og dem. Selvforsyning. Jeg har et spørgsmål her om selvforsyning. Det kommer lige om så må lidt. vi jo komme tilbage til det. Ja, tak skal du have. Fordi vi skal lige til at slutte uranen her. Det er Vivian Motzfeldt. Hallo. Vivian Motzfeldt fra Siumut. Jeg tror, det er meget, meget vigtigt at sige her i den her diskussion, at den ene ikke behøver at udelukke den anden. Fordi at hvis det hele bliver kørt på forsvarligt måde, som der er blevet nævnt så mange gange, så behøver man ikke at vælge den ene eller den anden. Og husk på, at landbrug i sig selv ikke kommer til at skabe flere arbejdspladser, medmindre vi alle sammen skal gå hen og blive forholdere og landmænd. Men det jeg ikke kan forstå i den her diskussion, fordi der bliver nævnt så mange gange om grøntsager og dyrkning af grøntsager hernede fra. Men det vi ikke sætter spørgsmålstegn ved i den her diskussion, det er, at vi importerer rigtig mange grøntsager og frugter udefra, uden at stille spørgsmålstegn ved, hvad for nogle dyrkningsforhold de grønne frugter og grøntsager vi importerer hertil. Men på den anden side, så kræver vi, at selvom det vil blive gjort på en forsvarlig måde, at de grønne grøntsager og kartofler kommer til at være rigtig usunde. Det er jo ikke det, man snakker om her. Og når man snakker om uran og nul-tolerance, så synes jeg, at man har nævnt rigtig mange gange, at man har brugt demokratiske spilleregler på en meget forkert måde. Så bliver man rigtig i tvivl lige pludselig med, at når jeg siger, at Siumutter eller den regering har vundet kun med 1 mandat, så har jeg lyst til at spørge, hvem af jer er formand for partiet IA? Er det dig, Sara, eller er det Akkarua? Fordi så vidt jeg husker, så er der kun 1 mandat til forskel. Ja, det kan være, at vi når det spørgsmål også, men lige nu skal vi over til Gerhard Petersen, og så vil jeg lige bede Avarak om at gøre sig klar til at gå over til den mikrofon herover. Gerhard, han er Margrethe Kruse Jensen. Gerhard havde hånden oppe, han er færdig. Ja, Ayungilak. Vi tager et spørgsmål fra salen, og det er Avarak. Værsgo. Kan I høre mig? Jeg vil gerne spørge alle partier, nu hvor I alle sammen stiller op på, at landet skal have en større selvforsynlighed af råvarer, altså madprodukter, hvad er det for nogle konkrete tiltag, I vil foretage jer for at realisere det her? Og jeg vil meget gerne høre nogle realistiske tiltag, som I har tanker om. Realistiske tiltag, Michael Rosing, Demokraterne? Jamen, der kan jeg da starte med at sige, at vi stiller ikke op på, at vi vil øge selvforsyningsgraden i Grønland. Den triste sandhed ved det er, at det kan faktisk ikke betale sig, fordi det er penge ud af vinduet. Jeg plejer at sige, at hver eneste år, når jeg kommer hjem fra randsjagt, så laver jeg min egen leverpostej. Fordi den smager godt, det er god kvalitet, og jeg elsker at gå på jagt. Hvorfor gør jeg ikke det hver dag? Det er fordi, at for mig, som for næsten alle mennesker, der er tiden bedre, så at sige, brugt på at gå på arbejde, tjene penge og så købe min leverpostej. Selvforsyning har samme problem. Vi tror, at ved at selvforsyne os med fødevarer hernede fra, at så kan vi få en bedre økonomi i Grønland. Det kan bare ikke lade sig gøre. Det, der ender med at ske, det er, at vi ender med at opbygge et landbrug, som kun kan overleve, så længe det får støtte. Og der er ikke flere penge i kassen. Det er meget, meget, meget bedre at lave et landbrug, som laver højkvalitets nicheprodukter, der kan sælges. Jeg ved, der er nogle gange med at dyrke grønlandsk timian.
Jeg ved, at rundt omkring i verden, der er for eksempel mange, der efterspørger rosenrod, sort salat. Den slags nicheprodukter, honning, alt muligt, som har en høj kvalitet, og som sælges til en høj pris. Det er den vej, vi skal have, hvis vi skal have et landbrug, der kan klare sig, når pengekassen er tom. Okay, tak. Ole Thorleifsen fra Bartinella. Tak. Og tak for spørgsmålet, Avara. Selvforsyning, det er noget, vi går til valg på. Og vi vil starte med at fiske ude af havet. Og der arbejder vi ved fiske, hajer og fjordtorsk. At lave dem om til dyrefoder, så vi kan have en selvforsyning både fra vandet og fra landet. Det vil sige, den over milliard, vi bruger til at købe madvarer i Danmark, noget af det kommer vi til at bruge til det her. Pengene kommer til at køre rundt og bliver flere og flere efterhånden, som vi begynder at købe af os selv. Og det synes jeg er et godt bud på, at vi kan skabe arbejdspladser til de rigtig mange folk. Folk, der fisker, folk, der arbejder i fiskefabrikker til at lave dyrefødder, og folk, der arbejder på landbrug og i fiskefarmen. Rigtig mange folk vil komme til at arbejde. De står og mangler arbejdspladser i øjeblikket. Ja, tak skal du have. Mutbe Ikke fra Inuit Ataqatigiit. Tak. Inuit Ataqatigiit tror på, at der kan være større selvforsyning. Vi er ikke så pessimistiske, som demokraterne tror. Vi importerer for over 200 millioner kroner fra udlandet med fødevarer. Vi kan ændre på det ved at udbygge landbruget, men landbruget er ikke kun selv er det eneste, der kan få vores selvforsyning til at højnes. Altså, der er vores ressourcer til havs og til lands, men inden for landbruget kan vi godt gøre det mere, altså økonomien meget bedre til at køre, ved at vi udbygger vedvarende energi inden for landbruget. Vi moderniserer materialen i landbruget, altså der kommer flere økonomiske midler til modernisering af landbruget. Det er det mangler lige nu. Hvis du kender altså landbruget indenfra, så kan man godt se det lige nu. At man har brug for modernisering, og det er vi nødt til at støtte. Og vi vil også oprette en videns- og konsulentcenter, hvor alle, der gerne vil gå ind for selvforsyningsbranchen, kan komme og få viden og få konsulentbistand. Vi vil også forbedre rammevilkårene, når der er generationsskifte inden for landbruget, og for de nystartende, som er interesseret i at komme i landbruget. Tak. Jens Erik Kirkegaard, Siumut. Mange tak for spørgsmålet. Selvforsyning, det har været et vigtigt emne i den her valgkamp i Sydgrønland. Det er også et punkt, som er ekstremt vigtigt for Siumut, at vi er udviklet på. Og en af de ting, Siumut vil arbejde på, det er, at vi vil lave en strategiplan for, hvordan vi kan blive mere selvforsynende i form af kød og eventuelle andre landbrugsprodukter. Men vi skal også huske på, at vi bor i Arktis. Det er begrænset, hvor meget vi kan udvikle et landbrug i Arktis, og hvor meget vi kan udvikle selvforsyning i den henseende. Men samtidig er det også et emne, som er vigtigt at støtte op om, så vi kan få flere grønlandske produkter ud på det grønlandske marked. Men vi vil også udvikle selvforsyning inden for andre madvarer end landbrug. Vi skal huske på, at vi importerer også tørt fisk fra Island. Vi skal forestille os at være en fiskerination, men vi importerer tørt torsk fra Island. Det må vi kunne gøre bedre. Vi vil også gerne udvikle, at vi skal være mere selvforsynende på fiskeriprodukter, end vi er i dag. Tak. Ja, tak. Margrethe Kruse Jensen, Ataqatigiit. Jeg er Margrethe Kruse Jensen fra Ataqatigiit. Avara, tak for spørgsmålet. Det er selvfølgelig også et spørgsmål,